Not. Og så siger Francis Cecilie, Uffe, Ja? vil du gøre det, synge nogle børnesange? Nej, det kan jeg sabe under, for jeg gider. For børnesang, det er da det værste lort, der nogensinde er kommet ind i landet, hva'? Hvad er det for noget røv, der er så fuld af sjov, yeah! Inde i en skov, gutter, der er røv sjovt inde i en skov, mand. Der sker natter i en skov, ikke? Der er noget mos og nogle spejdere, det er det. For helvede var det åndssvagt, mand. Op, lille Hans, op, lille Hans, op og gå i skole. Så mor prøver lige at lokke lille Hans med noget så åndssvagt som op og stå på tromme. Hvem fanden gider stå op og stå på tromme, ikke altså? Det er der ikke en kæft, der gider, mand. Lok mig noget ordentligt, ikke sådan noget op og spise noget bacon. Eller et andet, så skal jeg fame ud af fjerne, mand. Hvor er det bacon, eller lige det lort? Så går vi rundt om en enebærbusk, enebærbusk, enebærbusk. Så går vi rundt om en enebærbusk, tidligt mandag morgen. Hvorfor gør vi egentlig det? Kan du fortælle mig det, for jeg gider ikke gå før du siger det. Det er hele tiden noget med, at alle skal bare tidligt op, ikke? Op. Hvorfor? Du kan stå på tromme eller gå rundt om min busk. Kan jeg få lov til begge dele, eller hvad? Jeg er skønt op. Om en fadelsbusk, så går jeg fra stedet. Jeg gik mig over Søderland, der mødte jeg en gammel mand. Han så og spurgte så, og hvor har du mon hjemme? Hvad harver det dig, gamle fjolsmand? Gå med dig. Har du været i Trampeland? Ja, hvis det er på dit hovedmarker. Kom her nu. Men kan det ikke? Og jeg gider ikke. Der satte jo katte på et bord, krivende bum. Skulle ikke kravle ned igen, og så kravlede de ned igen. Hey, skulle ikke kravle op igen, og så kravlede de op igen. Hey, du, endnu en ting. Skulle ikke kravle ned igen, og så kravlede de ned igen. Prøv at høre, katte. Nu må I sæbe bestemme jer. Vil I være oppe, eller vil I være nede? For ellers så fjerner jeg bare det bord. Skal I kraftedeme få lov til at sidde på gulvet? Så kan I gå frem og tilbage, ligesom Nick og Jay. Så, vi kan den danser tango, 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 så må du skyde lort. Altså, hjemme, super dag! Så kan han stå sådan, ej gider du godt være lidt stille? Så hvad sker der? Ikke noget. Er du sikker? Mm-hmm. Er du sur? Typisk kvinder. Min kæreste, hun kan godt lide at gætte. Og det synes jeg er spild af tid. Hvorfor fanden skal man gætte? Sig det som det er, ikke? Altså, jeg kan komme hjem, så skal vi sige, hvad skal vi have spist? Gætte. Og så kører jeg kraften på McDonald's, mand. Det gider jeg da ikke bruge tid på. Altså. Først kom hjem, så du gætter. Prøv her. Sindssygt. Du gætter aldrig. Aldrig, hvem jeg mødte i dag. Jamen, så tror jeg ikke engang, jeg gider prøve. Altså, så kan det fandme også være lige meget, hva'? Ej, kom nu, du gætter det aldrig. Nej! Gider jeg ikke. Ej, var det bare totalt boring. Pernille! Det var sgu lige meget sjovt, fordi hende tænkte jeg på for en time siden, da jeg spillede nat. Hvordan går det egentlig med hende? Og så en skæv kæreste. Ej, det kan jeg ikke finde ud af. Det er helt vildt. Altså, jeg sidder her forleden i min bil med min kæreste, solskinner. Så siger hun, vil du ikke have solbriller på? Nej, det er så ikke. Det er sgu ikke svært, men det er et N, det er et E og det er et J. Siger ikke? Jeg siger sådan, nej, ikke? Nej. Så spørger hun kraften igen, fordi sådan er kvinder ikke der. Vil du ikke have solbriller på? Nej! Bang, så får jeg solbriller på. Så hvad fanden sker der her, mand? Hvor kom de fra? Hun sagde, nå, men det er så ikke bedre. Og det var det som, det gider jeg sgu ikke sige til hende, vel? Altså, supermarkedet i en hel måned, mand. De må da også røvkede sig. Jeg tror faktisk altid, der er sådan en fedt og trylleklog med. Sådan en lille en, der bare kommer ind og siger, hvad så der, mand? Ja, du har ikke noget hår, du kigger spade. Fandme godt, vi kommer i en bakke med 6, så kører vi, yeah. Har jeg aldrig prøvet at købe en bakke med 12 æg, så er det 11 hvide og ikke brun. Hvad fanden sker der der? Stakkels det brune æg, ikke? Altså alle de andre ligger og så perfekt i hjørnet, eller hvad fanden er det? Og der kommer ud af forkerte huljakker. Han tager telefonen, og han siger, jeg kan ikke snakke lige nu. Hvorfor tager du så telefonen, din nar? Nå, det er mere, fordi så kan du lige, så ved du, at jeg ikke kan snakke. Ja, for hvis du bare lader den ringe, så var jeg jo kraftigt trukket bort for nogle rocker, en Volvo eller et andet. Altså, så meget kan jeg lide dig, ikke?
Nå, du snakker ikke skid, kan man sige. Nej, men det er her forleden, en af mine venner ringer, ikke? Det er kraftigt. Det er en lørdag aften, ikke? Siger, hvad så? Ja, skal vi i byen? Jeg svarer, jeg kan også bare tage en kylotte op af fryseren.